Milkman, milkman, I say milkman. And there's milk to be delivered. Drikke melk, min kære mormor. Ja. Jeg føler som jeg ung igjen. Ikke mere mælk. Ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk, nej. Der er ikke mere mælk. Ikke mere. Ej, min lille dreng. Hvorfor er du syg? Jeg har mælk for dig. Min lille dreng. Jeg har mælk. Jeg har mælk. Min dreng lever. Jeg elsker dig. Mælk er for store og stærke drenge. Wow, mælk er altid godt. Nu er jeg store og stærke dreng, fordi jeg har drikkemælk. Jeg skal vise dig, Hvor så? hvor den mælk kommer fra. Ja, det er godt. Jonas. Kom så. Kom så. Nu er du Hvor så? mælken kommer fra. Ja, nu ved jeg Hvor så? hvor mælken kommer fra. Drikke mælken. Ja, jeg vil drikke mælken. Meget godt. Ja, Jonas. Tak for at komme her og snakke med mig om hvor den mælken kommer fra. Tak for at snakke med mig og informere folket om hvordan mælken kommer fra. Tak og bless. I dag lærte vi om Hvor så? hvordan mælken kommer fra, og jeg snakkede med en god landmand, han Jonas. Tak og hej hej. I min fritid kan jeg godt lide at spise nacho, kage, rugbrød med mælk. Mælk er altid godt. Mælk er min yndlingsdrikk, men økologisk mælk er bedre enn normal mælk. Når jeg er sulten, kan jeg godt lide at spise grøntsager og frukt. For eksempel banan, gulrot eller druer. Mælk er god for mig. Og dig.
Börjar att fatta henne. Yes, Morgan. Och så Morgan.